Sig, jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Hurtigt. Så, du starter. Okay. Jeg plukker frugt med en brugt... Jeg plukker frugt med en blå... Er det blå? Og så blå, eller hvad? Blå? Er det blå? Blå? Jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Frugt. Jeg plukker... Lad os komme videre. Ja. Er jeg sej? No. Fanden var også et eller andet. Altså, er det dit med, der er gode, eller er det bare de her chips, der bare kan til, altså bare passer til alle? Jeg tror, chipsen på. Det må være chipsen. Ja, det er god, ja. Men jeg synes faktisk, at den var ret god. Jeg synes, den var god. Der var masser af smag i den. Jeg giver den 6. Den her. Det var 10 af mig. Oh my god! Hej alle sammen, mit navn er Bølgaard, og det skal jeg lære jer, hvordan man skyller med toiletpapir. Helt igen. Nej, det er fedt. Jeg ved godt, hvad du tænker. Hvad skal jeg så gøre med den her? For det kan vi bare smide væk, uden folk opdager det. Og det vil jeg gerne fortælle dig nu faktisk. Du skal bare huske på den. Og så vil det faktisk også helt. Giftigt ud. Jeg lover dig for, at du ikke fortryder det. Og jeg skal nu her til at spise nogle sindssygt stærke nudler. Nu håber jeg også bare, at de er stærke nudler og har hypet dem virkelig meget. Jeg har ikke nogen gaffel, så det bliver med to skeer. Stærke nudler i Thailand, let's go. Ja, det er stærkt. Hvordan er smagen? Det smager bare stærkt. Hold da kæft, mand. Ej, hvor det sviger. He needs some milk. Altså, mine læber ikke også, de brænder lige nu. Og jeg sveder virkelig meget lige nu, jeg gør. Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video. I dag, der er ja, det vi lige vågnede, eller det er vi ikke, vi vågnede for et par timer siden her fra hotellet, og vi har været oppe og spise morgenmad. Lige nu er der, jeg lige kommet ud af badet. Johan er lige ud af badet. Vi er ved at finde vej dernede nu. Det er lige dernede. Jeg tror, at man skal ned i sådan en gang hernede eller sådan noget, så kan vi komme derned. I hvert fald er det fucking godt vejr. Ja, det er t-shirt vejret i PT. Røv godt med noget varme. Det vil jeg sgu sige. Der er entréen her, der har vi altså vores fine entré, rimelig stor, hvis jeg selv mener. Der er simpelthen et der er skab her, der er lidt spejl, der er lidt ting, vi kan hænge vores jakker på. Simpel entré, ikke så meget der. Vi har et toilet herude, det kan I også godt se. Meget fine toilet. Carver, ikke så fan af de her, hvad det så end er, plader, whatever. Vi har et fint toilet her. Der har vi en fin vask her. Vi har et bad. Rose hedder den. Den er lige høj nok. Et sæbelæggerier her. Du har tidlig åben. Vi har en vaskemaskine. Tørre tumbler, det er også fint jo. Skabsplads, parfumer, cremer, lidt forskelligt. Lægerier for alle årets dækseliber her. Ønsker jeg julegave, især den her. Jeg lover, jeg går i gaping, drenge. Det var toilettet. Lad os komme. Men lad os smage. It was at this moment that he knew. He fucked up. Det er meget stærk ind. Det smager det ulækkert. Det er en meget, meget stærk en. Det er meget, meget, meget stærk. Jeg ved ikke lige hvor... Åh, det er ulækkert. Okay, det er altså... Det er meget, meget stærk chili. Jeg bliver nødt til at tage noget mælk. Okay, hvis nu vi lige alle sammen starter med at holde vores fucking kæft, også dig. Du står kæft, hvor ej, du har mange spørgsmål lige nu. Jeg ved, du sidder og tænker, Tobi, jeg er sikker på, at jeg fandt sådan en her inde i min mors skuffe inde på værelset. Og til det, lad den være. What? Bro, what are you talking about, man? Det er mit råd. Når det så er sagt, hold da kæft. Gå væk, Miffy. Miffy. Når det så er sagt, så vil jeg da gerne indrømme, at aktivitetsniveauet på den her kanal har der været totalt uacceptabelt. Hej så alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag skal vi lave noget specielt, noget jeg har set frem til. Jeg skal ud og mødes med nogle gamle venner, nogle freestyle venner, og så vil jeg udfordre min gamle ven Jakob i en battle, som jeg gjorde i gamle dage. Det er faktisk over et år siden, jeg stillede op til min sidste konkurrence. Så vil jeg faktisk også vise jer min aller første jorden rundt. Der var jeg cirka så høj. Og ja, altså jeg er kun 1,78 nu. Der er mange, der spurgte, hvor høj jeg er. Jeg er kun 1,78, hvis jeg har gode sko på eller sådan. Hvad så alle derude, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag skal vi altså lave noget fuldstændig legendarisk. 100 random facts om mig. Det er faktisk lidt sådan en egoistisk video.
Nogle af de her ting, dem kender I, og nogle af de her ting, de er altså fuld random. Det er altså noget, jeg aldrig nogensinde har sagt på YouTube. Altså en havret bamse. Min yndlingsfilm, som ligger helt heroppe, det er altså The Wolf of Wall Street. Jeg har set tonsvis af gange. Det er altså en banger, hver gang man sætter den på. Jeg vil gerne starte det på en lidt anden måde i dag. No. What the fuck is going on? Jeg har købt et isbad. Ser det ikke det ud? I fanger pointen. Og i dag så skal gutterne testes. Vi skal se, hvor længe de kan være i et isbad, når de aldrig har prøvet det før.